Jeg hedder Jørgen Vejring og har været professionel kunstner siden 1959. Jeg er uddannet indendørsarkitekt og public relation og har malet oliebilleder siden jeg var 12 år og startede som professionel kunstner i 1959 og har udstillet over hele Europa, USA igennem mange, mange år. Det, der interesserer mig, det er mytologi. Jeg har stort safarifirma i Afrika igennem mange år, havde atelier i Nairobi og arbejder med afrikansk mytologiske billeder. Inspirationen startede, da jeg som jæger var på safari i Afrika i midten af 60'erne og så videre og begyndte at opleve det kontinent, så kom interessen lige så stille og roligt. Og senere, hvor jeg som professionel jæger og guide boede dernede og arbejdede i 14-15 år og så videre, så har de ting ligesom taget til at vokse, og det er så det, jeg arbejder med nu også. Det er jo ikke nogen hobby, det er en livsform. Og selvfølgelig, det, når det betyder alt i ens liv, jamen så er det jo simpelthen den måde, man lever på. Man tænker simpelthen i de ting fra morgen til aften. Der er ikke noget med arbejdstid eller noget af det. Man kan vågne op midt om natten, så har man en idé til nogle formuleringer eller et eller andet. Og så videre. Det besætter ens liv fuldstændig. Men efter at have haft møder med Midtjyllands Kunstcenter, mødte Ole Holger Petersen og se, hvordan, hvad han har præsteret og se, hvordan tingene har vokset derovre. Det er fuldstændig utroligt faktisk. Og alle brænder for det osv. Så det er da absolut en stor fornøjelse at kunne blive en del af det og kunne udstille sine værker. Det er da helt klart, det ser jeg da utrolig meget frem til.